Fredag den 5. september kl. 19.30 spiller orkestret Violi Viola samba musik fra Brasilien. Mais dia, mas dessa vez não vou voltar, pois não tenho ninguém a me esperar, ninguém me procura, eu não tenho lá. Violi Viola spiller smækkende samba, og i den her sammenhæng har de inviteret to gæster, blandt andet den brasilianske sambadronning Mayra de Oliveira, som vil introducere publikum til sambadans, og man får mulighed for selv at prøve.